Yes, velkommen tilbage. Jeg skal lige ud i skraldespanden med den her. Jeg har været i Netto for femte gang. Købt for 238. Sterillys, som ligger der. Jeg har sådan en kasse blanderlys. Så jeg købte også fire poser flæskesvær, sådan nogle 10 kroners poser. Men to af dem er til min mor. Jeg har tænkt mig at give min mor to, der er sådan en kims til 10 kroner stykker. Der er nogle andre typer, så kan jeg købe to af dem også. Der er nemlig der er nogle andre fyrfadslys, sådan nogle, der kan brænde 7 typer, sådan nogle luksus. Økologiske, sådan nogle uden metal og sådan noget. 30 kroner for 18. Jeg har også købt meget. Der er sådan en lille pose flæskesvær. Det er bare 75 gram. Der er så 650 kalorier per 100 gram. Så der er så mange kalorier. Jeg vil ved at tage et glas saft, det nåede jeg ikke. Så, men sådan set færdig for dagen. Jeg har min ryg og jeg må lige nødt til at lægge mig. Jeg må lige gå to gange. Jeg har en masse videoer, jeg skal uploade. Klokken er så 20.04. Vi kan sådan set godt lukke for de der par sendinger. Så lad bare de der bloklys stå her lidt for nu her. Lidt til at få købt nogle flere. Lad os slukke og lukke for dagen. Så har jeg så, hvis der er strømafbrud så mange dage eller en uge eller sådan noget. Jeg har altså lys, så jeg kan lave lunligt mad og sådan noget. Så jeg vil lige gå i seng og spise de her.